I dag har jeg simpelthen taget en no make-up dag, fordi hvorfor tage make-up på? Hej alle sammen og velkommen til endnu en video på min kanal. Jeg hedder Anne-Katrine, og jeg laver en masse forskellige videoer her på min YouTube-kanal. I dag skal vi til sidste del af min heste igennem tiderne. Den her serie har folk taget mega godt imod, og det er jeg vildt glad for, at alle har synes, at det har været en god serie, og I har nydt at høre mine lange snakkevideoer, for det er normalt ikke det, jeg sådan gør så meget her på YouTube. Men det kan være, at jeg skal til at gøre det noget mere. Så vi skal simpelthen til del 4. Vi har nu været igennem Capello, Victor, Helga, Sam og Sarone. Så nu er vi simpelthen nået til Atom og Q. Og de fleste af jer kender jo Atom, fordi han er den hest, jeg har lige nu. Og så er der selvfølgelig Q, som vi kommer ind på os. Så lad os bare komme i gang med den her video. Tilbage i 2017 vælger jeg at aflive min tidligere hest, Sarone, på grund af en lang tids sygdomsforløb. Og jeg skal selvfølgelig ud og have en ny hest. Og i og med, at jeg vidste, at det gik den vej med Sarone, jeg vidste, at hun skulle aflives, så begyndte vi at kigge hest, mens jeg stadig havde hende, for at få overgangen sådan ret flydende. Fordi jeg vidste, at hvis jeg kom til at have en periode, hvor jeg ikke havde hest, så ville det blive rigtig svært at komme ud og prøve, fordi at man havde tabet, og så skulle ud og prøve en hest bagefter. Det tror jeg, det havde været for svært. Selvfølgelig var det også lidt hårdt at tage ud og kigge på hest, velvidende, at den skulle overtage pladsen for hende derhjemme, fordi Sarone var en hest, der betød alt for mig. På det tidspunkt troede jeg fuldstændig på, at hun var min soulmate, once in a lifetime hest, at jeg ville aldrig nogensinde finde en hest som hende. Og jeg finder heller aldrig en hest som hende, men jeg har fundet en hest, som, eller jeg fandt en hest, som jeg aldrig troede ville overgå hende. Og det er heller ikke fordi, at han har erstattet hendes plads, men han har lige så stille vokset sig ind og fået meget større plads, end Sarone havde. Jeg var ude og prøve lidt forskellige heste, da jeg havde fået, da jeg aflivede Sarone, sagde jeg til mig selv, jeg vil have en fjordhest. Jeg har aldrig tænkt, at jeg skulle have en fjordhest før, for jeg har altid gerne ville højplanspring og ikke dressur. Jeg skulle lige til at sige dressur, det passer ikke. Men jeg vil rigtig gerne springmæssigt. Og jeg har egentlig aldrig tænkt, at den type fjordhest, jeg havde tænkt, det er den, der er meget fordom om. Den der rideskole fjordhest, der er stædig, der er tung, der er doven. Men i og med, at de her fordomme selvfølgelig blev totalt slået ned, i og med, hvordan man ser fjordhestene er nu, og hvordan de er afledt nu, der er de jo langt mere sporty, end hvad de var for 20 år siden. Men jeg valgte simpelthen at sige, at jeg ville noget fuldstændig anderledes. For jeg havde haft varmblodsheste og ponyer igennem hele mit liv, så jeg trængte simpelthen til noget andet. Jeg trængte til noget mere stabilitet. Jeg trængte til at få en hest, der ikke lige pludselig stak af og stejlede. For jeg havde både haft Helga og Sarone, som har haft kæmpe tendens til at stejle, og jeg var simpelthen blevet bange for det. Jeg havde brug for, at jeg kunne få en hest, der gav en god ridetur hver gang. Så jeg sagde simpelthen, at skal du sige hej til vloggen? Nej. Jeg gider ikke. Det forstår jeg ikke. Det er ellers en god video, det her. Så jeg havde besluttet mig for, at jeg ville ud og have en fjordhest. Jeg ville noget helt andet, og jeg var fuldstændig ligeglad med, om jeg ville kunne komme til at springe på fjordhesten. Jeg tror egentlig også lidt, at det var sådan, nu prøver jeg måske at gå efter noget dressur. Det kan være, at det er bedre for mig. Jeg havde brug for bare at tage den helt med ro. Så jeg begyndte at kigge efter en ny hest. Og min mor, hun var sådan lidt, jamen, skal du ikke prøve en varmblods for at prøve at komme ud og se, om du stadig har lyst til at have en fjordhest. Bare for at prøve. Det kunne jo være, at du så bliver forelsket den, i stedet for nogle af de fjordheste, du prøver. Så jeg var faktisk ude at prøve en varmblods, og det var slet ikke mig overhovedet. Hesten passede så heller ikke til mig, så det var nok noget andet. Men så var jeg ude at prøve to andre rigtig, rigtig søde fjordheste, som jeg var meget hudt på. Den ene, der var kun 1,43, så den blev desværre for lille for mig. Men den anden, den var 1,46, tror jeg, den var kun 4 år. Så den var super sød, og jeg havde faktisk besluttet mig for, at jeg gerne ville have den. Jeg havde været oppe og prøvet den to gange. Desværre går hun ikke igennem dyrlægen til hans undersøgelse, så jeg begyndte at lede videre. Og på det tidspunkt havde jeg min veninde til at hjælpe mig. Hun havde lavet en søgeannonce på Facebook, og
der er så en, der skriver til hende, at hun har den her super søde unghest, fjordhest til salg. Min veninde sender mig så nogle billeder, og jeg er bare forelsket. Jeg var slet ikke i tvivl, da jeg så den her fjordhest. Og jeg skynder mig ind til min mor og viser hende billederne. Hun er sådan lidt, wow, okay, den er virkelig fin, den her fjordhest. Hvad koster den? Men jeg får overtalt hende til at sige, prøv at høre, jeg bliver nødt til, vi skal bare ud og se den. Man behøver jo ikke at købe de heste, man er ude at se. Vi kan godt bare prøve ham. Se ham i virkeligheden, så kan det være, at det er fuldstændig ikke den, jeg skal have overhovedet. Og vi tager ud og besøger ham på Fyn. Og, oh my god, jeg var forelsket i ham. Jeg var slet ikke i tvivl om, at det skulle være ham. Jeg bliver, nu bliver jeg helt ked af det over, at det, ja, jeg tror bare, at jeg bliver glad over, at det var en følelse, jeg aldrig havde haft før. På den måde. Han var mega sød. Han stod derhjemme, og så kørte vi ud for at prøve ham i et ridehus, og han tog bare alt i stiv arm. Han var kun 4 år gammel, og han havde bare ja-hatten på. Vi skulle ud og ride noget dressur, og han havde de vildeste gangart, og han anede ikke, hvordan han skulle bruge sig selv, men alligevel, så var han bare super sød, og han gjorde bare alt. Så da vi kører hjem igen, så læser de ham, og vi kører i vores egen bil på vej derhjemme, og jeg var bare sådan lidt, prøv at høre, jeg skal have ham. Jeg er slet ikke i tvivl. Jeg vil have ham med hjem med det samme. Og så skulle han til hans undersøgelse, og det ender faktisk med, at på dagen, så Rune bliver aflivet, skriver de, at de har fået en tid ved dyrlægen, de kan komme op med ham dagen efter. Og det var sindssygt ambivalent, fordi jeg glædede mig enormt meget til at møde ham og til at få ham med hjem. Men samtidig så var jeg også i stor sorg over, at jeg lige havde mistet Rune. Så det var lidt, det var svært at være i, fordi det var enormt meget blandede følelser. Så Rune blev aflivet om formiddagen, middagen. Og dagen efter skulle jeg have min nye hest i handelsundersøgelse. Det var, ja, det var svært. Men jeg er slet ikke i tvivl om, at Atom har været med til at tage mig ud af den sorg, jeg havde over Sorona. Hvis ikke jeg havde fået ham, så tror jeg, at det havde slået mig ned på en helt anden måde, end det gjorde. Så vi siger ja til at få ham i handelsundersøgelse dagen efter. Og dyrlægen siger, at han går fuldstændig ren igennem. Der var ingen tvivl der. Så vi får ham hjem, og det var også rart på en eller anden måde at se, at Sorunas boks ikke stod helt tom. Det var skide mærkeligt, at der lige pludselig stod en anden hest der. Dagen forinden havde jeg aldrig troet, at jeg ville møde en hest som hende. Og dagen efter står der en sød, ung fjordhest og kigger på mig. Men nu havde jeg mulighed for at fokusere på Atom. Og det gjorde helt sikkert noget godt for mig, i og med, at jeg kunne kaste min kærlighed på ham her. Jeg var slet ikke i tvivl om, at han ville aldrig nogensinde nå Sorona til sokkerholderne. Like whatsoever. Og min mor var sådan, jamen han, altså, ridemæssigt er han jo meget sødere. Og jeg var sådan, ja, det kan godt være, at jeg kan noget mere ridemæssigt, men han når hende aldrig. But, just wait. Ej, vi begynder at ride, og det går bare sindssygt godt. Han var jo bare verdens mest søde hest. Han skulle lære en hel masse. Han var tilredet og kunne en lille smule, havde sprunget et par gange og gået et enkelt dressurstævne, tror jeg. 2 dressurstævner. Så det var meget basic. Og jeg kunne godt mærke, at i og med jeg får ham altid, når en hest skifter ny ejer eller skifter hjem, så bliver de påvirket, hvilket er totalt forståeligt. De får en helt nye rytter, de får nye folkmakker, de har nyt foder og sted, nye omgivelser, ny smed. Det hele bliver ændret. Så er det også klart, at en hest kommer til at blive påvirket af det. Det kan ikke undgås. Han begyndte på en eller anden måde at falde en lille smule fra hinanden i dressuren. Han havde svært ved at galoppere på en volte inde på ridehallen. Han havde svært ved at holde balancen. Det var sådan noget med, at jeg kunne galoppere ned langs siden, og så faldt han ned i trav på kort siden. Så det var små ting, han ligesom blev påvirket af. Det var ikke fordi, at han lige pludselig blev dårligere. Han havde bare nogle ting, han skulle finde ud af, fordi at jeg måske støttede ham på en anden måde. Men alligevel så begyndte han at rykke sig enormt meget på enormt kort tid. Vi begyndte at få springundervisning, og han var meget klumpet i starten, og han anede ikke, hvor han satte sine ben. Men han gjorde det mega godt. Han gjorde virkelig alt, hvad han kunne. Så det var dejligt, og vi begyndte at ride nogle ture sammen ud, og jeg kunne bare ride alene afsted. Jeg red ud, og ja, vi hyggede os. Vi begyndte at synes, at det var mega sjovt bare at ride sted hen, hvor vi aldrig havde været før, og så bare se, hvor vi ender hen.
kommer vi hjem, kommer vi ikke hjem igen? Nej, vi kommer altid hjem igen. Men vi kunne godt lide det med at ride ud og bare være sammen og bare ikke tænke på noget som helst andet. Vi vælger så at flytte ham til et andet sted, et lidt større sted, og der fortsætter det egentlig bare med at gå godt. Det her, det er derfor, at jeg... Det er derfor, jeg elsker at have en Instagram. Det er ligesom at have en dagbog. Efter vi flyttede atom, begyndte vi at træne noget mere spring, og jeg begyndte at træne noget mere dressur på ham også. Vi begyndte at få lidt højde på, og han begyndte at have en masse. Han var meget sådan, havde tit overskud, når han sprang. Så jeg var meget hyped over, at jeg havde fået en fjordhest, der kunne springe. Så jeg tænkte, at vi selvfølgelig skulle til at starte vores første springstævne. Note, vi har allerede startet vores første dressurstævne. Det havde jeg lige glemt at fortælle. Vi startede vores allerførste stævne i Farskov Rideklub, mener jeg det var. Hvor vi startede en LD1 og en LD2, hvor Atom og jeg endte med at vinde LD1'eren. Vi red til 72%, mener jeg det var. Og han var mega sød. Han snublede et par gange, men han var super sød, og vi fik nogle rigtig søde kommentarer fra dommeren, så det var mega fedt. Fast forward, jeg vælger at melde mig til vores første springstævne. Og selvfølgelig i total AK-stil, tænker jeg, at vi skal til fastelavnsstævne, og vi skal være totalt klædt ud. Så jeg begynder at lave kostyme til os, og selvfølgelig så skal vi være et får, fordi hvorfor ikke? Mindre kan jeg jo ikke gøre det, så jeg bruger enormt lang tid på at lave det her fortæppe til ham, og vi får prøvet det af, og han er bare skidesød, han reagerer ikke. Jeg prøver at springe med det på gangen, og selvom det flagrer rundt på ham, så gør han det bare alligevel. Så vi tager afsted til det her springstævne, og lad mig bare sige det sådan, det var en forfærdelig start på vores springstævne. Karriere, hvis man kan sige det. Atom, han var mega sød, og vi kommer ind på opvarmning, og vi har jo selvfølgelig fuld udklædning på. Og på det tidspunkt er jeg 17 år gammel, så det vil sige, at jeg skal stadig ride med vest, når jeg rider springningen. Så jeg havde sådan en rigtig god lamelvest. By the way, det er ikke fordi, jeg ikke rider med vest nu. Jeg kunne aldrig finde på at springe stævner uden vest overhovedet. Men i og med, at jeg havde udklædning på, havde jeg taget vesten på allerede på opvarmningen. Normalt tager jeg den først på, når jeg skal til at springe. Men i det her, til mit held, havde jeg taget den på allerede der. Så vi rider rundt, og der er nogle af hestene inde på opvarmningen, som ikke tør at ride forbi os, fordi de er mega bange for, at Atom han er et får, der æder heste. Og på den her opvarmning kommer vi ridende, og det var et lille klubstævne, så nogle gange red man sådan lidt rundt forskellige veje, når der ikke blev sprunget. Og jeg kommer ridende på højre volde, og nogle af de andre rider på venstre volde. Vi kommer så ridende forbi, når man rider, lad os sige der, det er ridhallen, så rider man rundt her, og så er der et spring der, og et spring der. To spring, ikke? Er I med? Og så rider man rundt her, og så er der et spring, men man rider forbi, ikke? Så er der så en, der kommer den her vej fra, og en, der kommer den her vej fra. Og den ene, det var så mig. Vi kommer rundt, og i det, vi så rider forbi det spring, der står ude på hovslaget, der er jo selvfølgelig plads, kommer der en anden hest imod os. Og den her hest, i det, vi kommer forbi den, vælger den, jeg ved ikke, om den bliver bange, reagerer eller noget, den havde ikke en rød sløjfe i halen. I det, vi kommer forbi, vender den rundt fuldstændig, så vi kommer til at ride ind i hinanden. Og ret voldsomt. Så Atom, han laver en 180 grader vending, og vender fuldstændig rundt, og jeg bliver kylet ned i sandet. Og i det Atom bliver forskrækket, så sparker han ud efter den anden hest, men jeg ligger i vejen, så han ender med at ramme mig lige i maven. Det hele det gik sindssygt stærkt, og jeg kan bare huske, at det jeg lander på jorden og bliver sparket i maven, jeg får fuldstændig slået luften ud af mig, så jeg... Folk, der har prøvet det, ved, at man kan overhovedet ikke få vejret, og man går lidt i panik over, man føler, man ikke kan få vejret. Og jeg kan bare høre, at der er nogen ude på opvejen, bare råber, skal vi ringe efter en ambulance? Skal vi ringe? Hvem ringer efter en ambulance? Og jeg var bare sådan, jeg ved ikke, om jeg rejser mig, men sammen med dem, der kom hen til mig, jeg var bare sådan, nej, jeg er okay, jeg skal bare lige have vejret. For jeg havde ikke tænkt, at jeg skulle hente til ambulance, fordi jeg skulle dele med bare ind og ride de her klasser. Jeg var ikke kommet til fastelavnsstævne, totalt udklædt for at blive hentet en ambulance. Så meget havde jeg så heller ikke slået mig. Jeg vælger at hoppe op på ham igen og gøre mig klar. Jeg havde ikke engang noget at varme op. Og jeg vælger så at gå ind og ride første klasse. Jeg ved ikke, om det var... Jeg kan ikke huske, om det var 60-70, eller om det var 50-60.
Jo, det var 60 cm. Og jeg går ind og starter den første klasse, og til mente, til note, så har jeg Torben ikke gået springstævne med mig før. Og han er en hest, der egentlig kigger ret meget, når han er ude til et stævne. Så han var rigtig svær at få med rundt, og han ender med at, jeg tror han stopper på det første spring, hvor jeg simpelthen ender med bare at må gå over springen, fordi ellers kan jeg ikke få ham over. Jeg kan ikke sætte ham i galop og så ride henover. Så det bliver en meget kludret runde, og jeg har en altså enormt svært. Jeg kan slet ikke, jeg havde det dårligt, fordi jeg havde fået et meget kraftigt spark i maven, så jeg var påvirket fysisk af, at jeg ikke havde det optimalt godt, så jeg får reddet meget forvirret rundt ind på den bane, og så vælger jeg simpelthen at trække hånden i vejret, for jeg kunne ikke ride videre, fordi at han både stoppede, jeg kunne give ham den støtte, han havde brug for, og at jeg ikke havde det så godt. Og jeg når kun at ride ud af banen, og så hopper jeg af, og jeg kan overhovedet ikke trække vejret. Jeg hyperventilerede sindssygt meget, og jeg havde det enormt dårligt. Der var nogen, der blev nødt til at tage atom, og jeg blev sat ind i rytterstuen og fik noget at drikke. Jeg for tilbuddet om der er en, der vil skride atom af. En sød pige, jeg engang har gået rideskolen med. Men på det tidspunkt tænkte jeg, at jeg ville rigtig gerne ind og ride en runde mere. Hvor han siger, at vil du så ind og prøve at ride en klasse, bare den samme højde, uden for klassen, uden for konkurrence. Så det gjorde jeg, så vi tog alt kostyme af ham, for ikke at skride med det også. Sådan at vi ligesom var helt clean, og så gå ind og ride den her klasse. Og alle derinde, de var mega søde. Hvis man har reddet på hylke før, ved man, at der er stor opbakning for banepersonalet i forhold til, at man får en god runde. Og der blev givet tid til, at jeg kom rundt på banen. Jeg kommer ind, og det fungerer stadig ikke. Det er ligesom, ja, det plejer. Og til sidst ender jeg tog med at dreje fra et spring. Han skulle den ene vej, og så gik han den anden vej. Og i og med, at jeg hyperventilerede, så gled jeg bare meget elegant af, og ja, endte med at hyperventilere en gang til. Så det var alt i alt et mega dårligt stævne. Ja, det var en lidt lang historie om det. Jeg vælger efterfølgende at stoppe med at springe lidt. Jeg havde mistet modet efter det springstævne. Vi sprang en lille smule, men ellers så fokuserede jeg på dressuren. Vi begyndte at få dressurundervisning, og det begyndte at gå mega godt. Og igen begyndte jeg fik undervisning af en super sød pige, som også stod opstillet derude, hvor der var meget fokus på stævner og dressur, så vi blev, eller atom, blev paced en lille smule fremad i forhold til, hvad han egentlig var klar til. Det resulterede i, at vi havde et meget voldsomt styrt en dag. Det var i april 2018. Vi skulle ride dressurundervisning på udendørsbane, og det gik normalt, som normalt, super fint med ham. Og vi begyndte at, ja, at træne nogle flere øvelser osv. Og så kom vi til galoppen. Jeg kom ridende rundt på venstre volte. Og i det, jeg så kommer hen over banen, snubler atom. Og jeg når egentlig ikke at registrere det. Jeg tror egentlig, jeg havde regnet med, at han kom op igen, ligesom når de næsten normalt snubler. Det nåede han så ikke, så han laver en koldbytte, og heldigvis når jeg, i det jeg falder ned, så når jeg at trille et par gange, før at atom ligesom lander med røven ned. Så hvis ikke jeg havde nået at skynde mig at rulle væk, så havde han landet direkte ovenpå mig. Heldigvis skete der ikke noget med atom. Jeg endte med at blive hentet i en ambulance i forhold til, om der kunne være nogle brud på min ryg. Jeg havde enormt ondt i ryggen, jeg landede direkte ned på min ryg, så derfor blev jeg hentet i ambulance for at være sikker på, at der ikke var sket noget. Det var der heldigvis ikke, men efterfølgende havde jeg enormt svært ved at ride på en bane. Jeg havde egentlig ikke mega svært ved at hoppe op på ham igen. Det var mere nervøsiteten for, hvornår det ville ske igen. Jeg havde før haft et ret voldsomt styrt med Helga. Det forklarer jeg i min tidligere video, hvor at det ligesom gik op for mig, hvor sårbare vi er som rytter, og at det kan gå galt sådan her. Så jeg begyndte ligesom at have den der frygt i kroppen igen, for hvornår det kunne ske. Jeg vidste, at dengang Helga, hun styrtede med mig, det var fordi hun stak af og løb ind på noget asfalt. Den her gang var det lidt mere ud af den blå luft. Det var fordi, at han snublede, og det var i dressuren. Der var ikke noget vildt og voldsomt over det. Det var egentlig helt low-key, at det så lige pludselig gik galt, og heldigvis skete der ikke noget på nogen af os. Men det var en øjenåbner for, hvor hurtigt tingene kan gå galt, også selvom man måske er dressurrytter. Så det tog mig lang tid om at komme tilbage igen. Der gik lang tid, hvor jeg kun skridtede ham, og jeg tror, der gik en måned, før jeg turde at galoppere igen, og det var på stranden, hvor det bare gik lige ud. Jeg havde rigtig svært ved at ride volter.
jeg begyndte at få angst, når jeg skulle ride en volley. Det var rigtig ubehageligt. Og det ved alle, der ligesom ved, hvordan det er at have det på den måde, ved, hvor ubehageligt det er i kroppen. Når kroppen går i alarmberedskab og bare siger pænt nej tak, så er det enormt svært at gøre det alligevel. Og det er også hårdt at være i. Jeg vil ikke sige, at jeg fik decideret rideangst. Det gjorde jeg nok på en eller anden måde. Men jeg havde ikke nemt ved at komme over det igen. Men jeg fik noget undervisning på det tidspunkt af en underviser, jeg havde haft lidt undervisning af før. Hvor jeg endte med at ride galop på en volde. Og det var enormt svært at overkomme. Fordi alt i min krop skreg ligesom, prøv at høre, hvis du rider den der volde, så vælter du igen. Og så slår du dig måske endnu mere, end du gjorde før. Så det var svært, men jeg gjorde det, og det var den fedeste følelse at kunne lave den, ride den volde i galoppen, uden at jeg væltede med ham. Jeg havde brug for på det tidspunkt tid. Jeg tror, at hvis jeg havde skyndt mig for meget, så tror jeg, at det ved jeg ikke, om det var blevet sværere, men jeg ved i hvert fald, at det, at jeg havde givet mig selv tid, og jeg havde sagt, okay, men der er ikke noget pres fra nogen sider af. Det er ikke sådan, at jeg skal op og ride ham dagen efter. Det tror jeg, det gjorde en stor ting, og at jeg så havde en underviser med, sådan at det ikke var noget, jeg gjorde alene, og hun havde mulighed for at guide mig igennem den ridetime, og jeg begyndte også at ride undervisning ved hende efterfølgende, hvor der var meget mere fokus på, hvordan Atom han begyndte at snuble under ridningen, og det var det, der ligesom gjorde, at når han gjorde det, så fik jeg sådan et brudstykke af angst. Det var ikke sådan, at jeg fik angstanfald overhovedet, men jeg kunne mærke, hvordan jeg spændte op i hele kroppen, og jeg fik det dårligt, når jeg kunne mærke, at han havde de der ting, hvor han snublede, og det var ikke, fordi han væltede, men det var rigtig ubehageligt. Så vi begyndte at få noget undervisning, hvor at vi havde mere fokus på, at han ikke skulle så hurtigt frem i dressuren. På det tidspunkt var han blevet gjort klar til at kunne starte noget LB1 i dressur, hvilket er alt for hurtigt, når det er en 4-års, man har med at gøre. Så vi begyndte at fokusere på at have noget mere bæring i ham, fordi det var fordi, at han skulle gå i holdning, og han ikke havde mulighed for at bære sig selv. Han havde ikke styrke nok, så vi begyndte at træne meget mere af det. Og det begyndte at hjælpe, og jeg begyndte at springe igen, og jeg begyndte at ture, og det var en fed følelse at kunne mærke, at det hele det begyndte at spille igen. I juli måned vælger vi at flytte Atom. Vi vælger at flytte ham ud til min underviser, til Illustrift, hvor der var en masse andre fjordheste. Og det var bare super dejligt, han kom et sted hen, hvor han trives. Han var begyndt ikke at have det mega godt, der hvor han stod før. Han var stod desværre. I juli måned flytter vi opstillingssted, og Atom han havde det mega svært ude på folden. Fjordhestene var ikke, eller hestene der var derude, de var ikke mega søde til at tage imod ham, så han gik enormt meget for sig selv, og han fik rigtig mange skrammer. Men lige så stille begyndte det at blive lidt bedre, og ridmæssigt gik det super godt med ham. Vi begyndte at træne mere på hans præmisser og begyndte at springe lige så stille igen. Så alt i alt så havde vi en super god sommer der. På det tidspunkt havde jeg meldt til Ung Cam 2018. Og folk jeg ikke ved hvad det er, så er det en ridelejr for unge med fjordheste. Så jeg havde glædet mig enormt meget til at skulle have to med. Men i og med at han lige var blevet flyttet 2 uger forinden, og han var kommet ind i en rigtig stor flok, så vurderede vi at det var svært at tage ham ud for så at sætte ham tilbage i flokken. Især når det har været så svært for ham at komme ind i flokken. Så jeg fik lov til at låne min undervisers hest, Balder, som jeg havde med på Ung Cam. Og det var første gang, jeg var afsted, og det var sygt hyggeligt. Der var enormt mange søde mennesker, og vi lærte mange at kende. En masse venskaber, som jeg stadig snakker godt med i dag, når vi er til arrangementer sammen. Så det er mega fedt, og vi havde en super god uge, og jeg fik prøvet at springe terrænspring for allerførste gang. Hvilket jeg synes var enormt fedt, så jeg glædede mig til den dag, hvor Atom kunne være en del af det. Så der gik noget tid, hvor det gik på den måde, hvor vi fik en masse gode rideture, og vi begyndte lige stille at springe igen, og det begyndte at gå godt. Vi fik undervisning. Det gik ikke sådan, ja, nu siger jeg flere gange, at det gik godt. Jeg vil sige, at det gik faktisk ikke mega godt. Atom han havde det ikke mega godt ud på folden, og han fik ikke mulighed for at få særlig meget hø at spise, så han spiste enormt meget halm, og han lå også meget tit uden for løsdriften, så det var rigtig synd for ham, at han ikke rives så meget. Ridmæssigt havde han også nogle udfordringer, og han begyndte også, når vi begyndte at springe igen, så begyndte han at trække helt vildt meget ud til højre skulder. I december 2018 tog Atom og jeg på tur. På det tidspunkt stod vi et sted, hvor der ikke rigtig var så meget natur. Andet end hvis du red over på den anden side af vejen, så var der en mark med lidt træer, som du kunne ride i. Jeg red derned. Der er så sådan en sti, og så for enden af den sti er der de der normale sådan røde afskærmningsting. Du ved, dem der tit er, der ligesom forhindrer biler i at køre ind i skove og sådan noget. Og den var, som I kan se, det er faktisk lige præcis den der. Den var
ret høj. Den må have været i hvert fald 1 meter. Og Atom, han vrider på den sti, og Atom begynder lige pludselig at stikke af med mig. Han sidder i galop, og jeg skynder mig jo at prøve at gøre alt, hvad jeg kan for at stoppe ham igen. Jeg får ham så stoppet lige inden vi når til den bum, så det var jo godt, at jeg nåede ligesom at stoppe ham. Og vi skrider så hen mod den. Og så 1 meter foran den bum, der beslutter han sig for, at han skal da springe over den. Så han sætter totalt tempo på den sidste meter, der ligesom er inde, og så prøver han bare at springe over. Og heldigvis får han ikke forbenene op, så det vil sige, at han får egentlig hans hoved ryger over på en eller anden måde. Og så falder jeg bare direkte hen over hovedet på ham og slår hovedet og næsen direkte ned i jorden. Det jeg så vender mig om, eller får sat mig op, kan jeg så se, at han står og græsser. Jeg har sindssygt ondt i min næse. Heldigvis var jeg 2 minutter skågang fra hans opstillingssted. Jeg tager så et billede af mig selv for at se, hvordan jeg ser ud i hovedet. Og jeg havde næseblod, og jeg var hævet, og jeg havde mudder, og jeg var helt opsvulmet, fordi jeg græd, og min ridehjelm, den var ødelagt. Så jeg får ringet til min mor og sige, at jeg er faldet af, jeg er okay, men jeg har enormt ondt i min næse. Jeg kommer op til lægen, og de kan ikke vurdere, om min næse er brækket, før at hævelsen er faldet. Så vi skulle vente en uge, indtil jeg så skulle til læge igen. Og jeg vil bare sige, at jeg har aldrig nogensinde prøvet at brække noget. Så jeg var jo totalt overbevist om, at det var bare slaget, det var bare en hævelse. Og jeg kommer så derind ugen efter, og han mærker på min næse og siger, jamen, det er brækket. Jeg skulle opereres og have rettet næsen ud. Jeg kan huske, at jeg ringede til min mor, hun troede bare overhovedet ikke på mig. Hun var bare sådan, du laver sjov, og jeg sagde, nej, jeg skal køre til operation dagen efter. Der gik nogle uger, hvor jeg ikke måtte ride, fordi at jeg måtte ikke få et slag på næsen. Så der gik omkring 3 uger, før vi begyndte rigtigt at ride igen. Og efterfølgende så begyndte vi at blive bedre til at springe. Han begyndte at udvikle sig, og vi begyndte faktisk, jeg kan lige så tydeligt huske det, at der var en dag, hvor jeg sprang selv sammen med min mor, hvor at vi prøvede at sætte den op. Vi satte den op til 1 meter, og jeg red hen mod det der spring, og jeg var bare sådan, like, beep, det er højt. Altså sådan virkelig, jeg tænkte, vi kommer aldrig nogensinde over det. Men Atom, han var enormt sød. Vi slog vores springrekord og sprang 1 meter for første gang. Så det var enormt fedt at prøve. Vi ender med at vælge at flytte ham tæt på. Så det var dejligt, at jeg kunne begynde at cykle ud til ham. Hvor mange gange har jeg så lige gjort det, mens han har været derude? Det har jeg måske gjort 5 gange på 3 år. Efterfølgende, så kunne man godt mærke, at han havde mange eftervejer i forhold til det der, hvor han havde stået før. Vi skulle lige pludselig gå rigtig mange skridt tilbage. Men vi begyndte lige så stille og kunne begynde at springe igen. Og det var første gang, jeg sprang ham, hvor jeg sådan rigtig kunne mærke, at okay, wow, nu ville han virkelig det her. Han begyndte at trække hen mod springene, og han begyndte at synes, det var mega sjovt. Så det var jo fedt endelig at have en hest, og synes, det var sjovt, for det havde han ikke gjort i lang tid. Sommeren 2017 vælger vi at tage til et springstævne, fordi at nu har vi ikke været til et springstævne lang tid, og vi følte ligesom, at nu var vi klar igen. Så vi havde meldt til 70-80 cm, og den ene, det var en stilspring. Han var super sød på opvarmningen, og så kommer jeg så ind på 70-runden, og så nægter han bare. Han stopper på springene, og da jeg så kommer rundt til et spring også, så rider han bare væk. Altså, han er bare sådan, nej tak. Så vi udgår i første klasse i 70 cm, og så tænker jeg, okay, jeg skal ind i 80 cm, nu ved jeg, hvad jeg har gjort af fejl, nu ved jeg, hvad jeg skal tænke på, og hvad jeg skal ligesom holde styr på, holde øje med, når jeg skal ride rundt på klassen. Og vi kommer ind til 80 cm, og han stopper for første spring. Han stopper ved, at han bare løber videre, så han ligesom løber igennem. Han var ikke inde i rammen, han sagde bare, fuck you, jeg skrider. Så ender han faktisk med at ride ud af banen, eller han ender med at ride op af sådan en skråning. Så han rider faktisk ud af banen på en eller anden måde, og så kommer han ned igen, og så vælger jeg så at række hånden i vejret. Fordi hvis ikke jeg havde rækket hånden i vejret, så var vi udgået, og jeg blev enormt ked af det. Det var et meget mindre godt stævne. Så nogle uger efter vælger vi at tage til et nyt springstævne, hvor vi siger, at vi gik helt ned i højden, og så kunne man ride nogle runder. Det var sådan et rid og ring og rid stævne, hvor at, ja, det gik meget bedre. Og vi fik, jeg tror vi fik måske et enkelt stop og nogle bumme, fordi han endte med at blive træt. Men alt i alt, så var det jo super fint, at han gjorde det, og han var mere klar på opgaven. Vi tager til Ung Camp 2017, hvilket jeg havde glædet mig enormt meget til, for sidste år var jeg med på en anden hest, så det var fedt endelig at skulle afsted med Atom. Vi fik en mega god uge. Det var så fedt at komme op og møde med alle de dejlige fjerste ejere igen. Og Atom, han gik sygt godt. Vi red både dressur, og vi sprang og red ture og red pony games. Så alt i alt var det bare enormt hyggeligt. I sensommeren 2019 dykker jeg ret langt ned psykisk.
jeg havde det enormt dårligt, hvilket gjorde, at jeg havde rigtig svært ved at ride atom. Jeg havde ingen motivation overhovedet. Jeg havde intet overskud. Jeg havde ikke lyst til noget. Jeg havde bare lyst til at ligge mig under min dyne og bare være der helt alene. Jeg vælger at sige, at alt stævne bliver aflyst, fordi at jeg havde ikke brug for, at der også var pres på. Så det var rart at kunne tage en stille og rolig, hvor jeg ikke skulle ud og ride, fordi at han skulle holde sin form. Jeg vælger så at gøre noget, som jeg har haft lyst til i rigtig mange år. Og jeg havde tænkt på det i lang tid, og jeg havde fulgt det på Facebook og tænkt, det gad jeg godt prøve det der. Hvis bare jeg havde hesten til det, eller hvis bare jeg havde muligheden for at gøre det, hvis bare jeg havde modet til at være med, så havde jeg gjort det. Men jeg havde det dårligt på det tidspunkt, og på en eller anden måde, så var det sådan lidt et håb om at få en god oplevelse. Vi melder til, og det var dagen før min fødselsdag, og jeg har aldrig nogensinde været så glad på en ridetur på det tidspunkt. Det var første gang, jeg i hvert fald et halvt år, hvor jeg mærkede rigtig oprigtig glæde. Jeg var totalt hudt på, at nu skulle jeg bare ride jagter. Så efterfølgende, efter vi havde haft den gode oplevelse, jeg red sindssygt dårligt til den jagt. Og jeg kan huske min søde veninde og jagtmakker Sofie, hende og hendes veninde, jeg ved ikke om det var deres første jagt, det mener jeg det var, var også med til den her jagt. Og hvis man bare har en lille smule forståelse på, hvad jagt er, så ved man, at man rider to og to. Og det kunne jeg ikke finde ud af, så jeg lavede ikke andet end at overhale dem og red udenom. Og altså jeg red, men altså jeg kunne ikke ride jagt på det tidspunkt. Så det var godt træt af mig, hvilket jeg godt kunne forstå, det havde jeg også været, hvis det var mig, der var dem. Men jeg blev hudt på det, og jeg begyndte at melde til nogle flere jagter. Om efteråret tager vi til Harild Hede for at ride en hubertusjagt, og jeg tror, at Tom han får to stop i alt. Men ellers så sprang han det hele, og det var en mega fed jagt, hvor at jeg var totalt hudt på det. Jeg kan godt huske, at jeg i starten fik nogle gange lidt en knude i maven, når vi red et sted, hvor jeg ikke rigtig kunne se, om terrænet det var, om man overhovedet kunne ride det, om der var huller i terrænet. Men det var også fedt at komme ud, fordi jeg har altid godt kunne tænke mig, at jeg har ridet en jagt. Det har altid været en af mine store drømme. Så vi tager til en jagt igen i Marbelæk Plantage, og det var en sindssygt fed jagt. Det var første gang, jeg fuldførte en jagt, det vil sige, at man springer alle springene. Så det var også en enorm vanvittig fed oplevelse. Det regnede hele turen, men vi havde det skideskægt, så det var mega fedt. Efterfølgende begynder det at gå godt med springning også. Jeg begynder at ride springundervisning, og vi tager til et springstævne, hvor vi får 0 fejl begge runder, og det gik bare super fint med ham. Vi tog også til terrænundervisning på en indendørs bane. Han var mega bange for alle springene, men han gjorde det virkelig godt, så det var også fedt. I januar 2020 holder Jysk Jagtklub vinterjagt, så det var min første officielle jagt ved Jysk. Det er jo ikke en officiel jagt, men det var min første jagt, som var en rigtig jagt. Det lyder virkelig forvirrende. I og med, at jeg ikke er en del af Jysk Jagtklub på det tidspunkt, jeg var ikke medlem, så havde jeg var blevet meldt til af en af medlemmerne fra Jysk Jagtklub, som ligesom inviterede mig med. Og i og med, at hun inviterede mig med, så skulle jeg ligesom ride marker med hende, for at jeg fik en god oplevelse. Og hun truttede jagthorn, så det vil sige, at hun skulle ride helt forrest i feltet, så vi blev placeret lige bag ved master, som var formanden, så det var jo, der var jo no pressure der. Jeg kan huske, vi skulle til at starte, så spørger formanden, springer din det hele? Og jeg var bare sådan lidt, det håber jeg dele med, du gør, Tom. Men det gjorde han heldigvis, så det var fedt. Ikke så lang tid efter tog vi til vores første stævne i 90 cm, hvor Atom han var mega sød. Vi kom ind til en ridhal, der var meget, meget, meget lille. Men han gjorde det. Jeg tror, vi fik 8 fejl. Men han var super sød alligevel. Han begynder lige så stille og fokusere på at ride noget, træne noget mere i terrænet og generelt bare træne og ride. På det tidspunkt er der kommet coronavirus, som alle selvfølgelig ved, hvad det er. Går jeg ud fra, medmindre du har lagt i koma de sidste 4 år, så var der selvfølgelig ikke nogen stævner, og jagterne blev også udsat, hvilket var nederen nu, når jeg lige var begyndt at komme ind i at ride jagter. Men vi fokuserede på at blive bedre til terræn, og vi fik lov til af en jagtrytter at komme ned og ride i hans baghave. Han havde har en terrænbane, så vi fik lov til at ride dernede. Så vi fik øget en hel masse, og det gik mega godt med ham. Den 13. juni red vi vores første officielle jagt ved Jysk Jagtklub. Og jeg kan huske på vejen derop, så min mor sådan, jamen altså, man behøver jo ikke overspringe alle springene. Altså,
det er jo ikke, det skal man jo ikke. Selvfølgelig så kunne jeg jo ikke lade være med at springe eller springe, og Tom han sprang bare mega godt. Så vi fik vores første fuldført, officielle fuldført jagt. Det gav enormt meget gå på mod til at ride nogle flere jagter. Ikke så lang tid efter gav vi til vores anden officielle jagt ved Jysk Jagtet Klub, og den jagt var blevet rykket, fordi der havde været corona, så den var endt med at blive i juli, hvor der var rigtig varmt. Så Atom han var meget udfordret, fordi det endte med at være 30 grader, og 30 grader er rigtig meget, når man skal ride en jagt. Det var bestemt ikke vores jagt. Jeg endte med at falde af 2 gange, og min airbag vest den gik op, og det gik ikke sådan sindssygt godt. Han troede slet ikke på det, og han havde overhovedet ikke energi til at springe. Så jeg var bare sådan, okay, vi kommer aldrig nogensinde til at ride en fuldført jagt igen. Det var lige pludselig totalt urealistisk. Han begyndte så at få noget lidt underligt, hvor han begyndte at miste troen på sig selv i ridebaneindspringning også. Han gik enormt tæt på alle spring. Han turde ligesom ikke at sætte fra. Så vi begyndte at gå tilbage i højden og sige, at vi springer bare helt lavt igen. Hvilket gjorde, at han meget hurtigt fik troen på sig selv igen. I august 2022, nej, der er vi slet ikke nået til endnu. Normalt, når jeg har lavet de her videoer, så har jeg taget hver hest og gået til ende. Men lige nu tænker jeg egentlig, at det vil give mest mening, hvis jeg fortæller i den rigtige tidsforløb. I sommeren 2020 får jeg en ny hest, og jeg havde i lang tid godt kunne tænke mig at have noget, der kunne noget mere. Fordi jeg gerne ville noget mere springstævner igen i sommeren 2020, hvor jeg fik dejlige Quiet Alone hjem, dejlige søde ku, og det var mega fedt. Quiet Alone ku er en 8-årig hoppe på 1,72 cm. Desværre så var der lidt sådan bump på vejen med ku. Hun endte med at skulle have opereret en tand ud, så der gik noget tid, før vi ligesom kom ordentligt i gang med ku. Springmæssigt gik det også enormt godt med ku, og hun var bare enormt sød at ride på. Hun er et kæmpe nussehoved og bare den sødeste og blideste hoppe, som jeg nogensinde har mødt. Den 5. september 2020 starter jagtsæsonen, så vi begyndte at komme til jagter igen, og det var mega fedt endelig at være i gang igen. Atom han sprang suverænt godt igen, og vi fik en masse fuldførte jagter. Vi tog til jagt igen den 19. september i Sulsted, og det var vores første jagt som medlem af Jysk Jagtet Klub. Så det var en enorm stor ting at skulle til den jagt, og det er en af mine favoritter af alle jagter. Det var en mega fed jagt. Atom han fuldførte, og vi havde en sygt god tur, og det var mange udfordrende ting, så det er helt klart en, der vil jeg altid vil have i kommelsen over, at det var min første jagt som medlem, men også en af de fedeste jagter, jeg nogensinde har reddet. Men generelt så går det bare super godt med kur og Atom. I vinteren, starten af vinteren 2020, går jeg fuldstændig ned med fladet. Jeg havde haft det dårligt i lang tid, og havde undertrykt det. Jeg tror, jeg ramte bunden for alvor. Det var første gang, jeg havde det rigtig skidt. Så det var en enorm hård tid psykisk for mig. Også fordi jeg havde 2 heste på det tidspunkt. Jeg fik ikke reddet i lang tid. Men hvis ikke jeg havde haft kur og Atom at stå op til hver dag, så havde jeg ikke været her den dag i dag. Fordi at, så havde jeg bare lagt min seng dagen lang. Det hjalp meget at komme ud i stallen til kur og Atom. Og det hjalp også, at det begyndte at gå bedre med dem. Vi tog på stranden med Atom og sprang over en båd, og vi fik en masse gode oplevelser, og jeg begyndte at samle på de gode oplevelser. Og så i foråret 2021 kom der en ret stor bølge af covid-19 igen, så derfor blev der holdt nogle fælles ture til Bistrup Gods, hvor vi var ude at springe nogle terrænspringer. Det var mega fedt, for jeg havde ikke sprunget terrænspring på Atom i lang tid. Så det var fedt at komme ud igen og ride med de andre jagtrytter og ligesom se dem. Her i sommeren 2021 fik jeg også min første nulfejl i 90 cm på Atom, så det var også en kæmpe sejr for mig at få der. Med Q så gik det også super fint, stille og roligt. Hun fik faktisk en skade i foråret, som gjorde, at hun skulle stå stille. Hun fik en seneskade, så det krævede enormt meget energi, men der var det godt, at det ligesom havde Atom, jeg kunne få en masse gode oplevelser med ham. Desværre så dagen efter, vi havde været til en mega fed jagt, det var årets første jagt i 2021, og han havde sprunget sindssygt godt, så kommer vi hjem, og så er Atom mega hævet og varm. Og vi finder så ud af, at han har brækket griffelbenet, så han skal også stå stille. Det var en hård sommer, hvor jeg skulle passe 2 syge heste, og samtidig med, at jeg ikke var på toppen psykisk, var jeg stadig i en depression. Heldigvis så måtte jeg stadig skridt på dem begge to, så jeg brugte meget tid på skridt med Atom, og vi tog ud og bade, og vi hyggede en del, og jeg brugte meget tid ud på foldene sammen med dem. Vi vælger så, da Q er
kommet ordentligt i gang med genoptræningen og er kommet okay langt i den, vælger vi simpelthen at sige, at Q skal sælges, fordi det har egentlig altid været meningen, at jeg skulle sælge en af dem. Jeg havde troet, at det var Atom, jeg skulle sælge, da jeg købte hende, fordi at jeg på det tidspunkt havde troet, at jeg gerne ville noget mere springmæssigt, men det gik op for mig, mens jeg havde Q og Atom, og da jeg havde min depression, at jeg kan simpelthen ikke skille mig af Atom. Han er min allerbedste ven, så jeg kunne ikke se mig selv uden ham. Så der tog jeg en svær beslutning, men det var uden tvivl den rigtige beslutning. Jeg er glad for, at jeg har lært hende at kende. Men ja, det var Q, og nu vil egentlig være der gået snart gået et halvt år, siden jeg har solgt hende. Og det har givet mig meget mere overskud. Så det var uden tvivl et rigtigt valg. Atom kom super godt igen, efter vi startede på genoptræningen, efter han brækkede sit griffelben. Og vi kunne nå at tage nogle jagter i efteråret, hvilket jeg ikke havde troet ville være muligt, da han brækkede griffelbenet. Så det var enormt fedt at lige nå at få den sidste slutspurt af jagterne i sidste år. Så det er jo ellers bare gået kun fremad med ham siden da. Vi har fået en masse fede oplevelser sammen, og træning og ture. Vi har startet nogle stævner. Vi startede 90 cm stævne igen, hvor det gik helt galt. Hvor jeg endte med at beslutte mig for, at nu dropper vi lige stævnerne for nu. Fordi jeg kan mærke på mig selv, at det bare bliver en stressfaktor for os begge to. Og så er det ikke sjovt. Altså, man skal synes, det er sjovt, og det skal både mig, og det skal Atom. Og det synes vi ikke, springstævnerne er. Så lige nu fokuserer vi på at få en masse gode ture. Og vi har været til vinterjagt her for nogle uger siden, som var en mega fed oplevelse. Og dejligt at komme i gang igen. Det her år 2022 håber jeg lidt, at vi kan bruge på at ride en masse jagter. Forhåbentlig fuldføre dem alle sammen. Men ellers er målet egentlig bare at få en masse gode ture sammen. Men det her, det var slutningen på videoen. Jeg håber, I har nyt og se med. Jeg har i hvert fald nyt at fortælle jer historierne om mine gamle heste og Atom og Q. Det har været spændende, det har været fødselslaget, det har været mærkeligt at gå tilbage igen, men også fedt. Så jeg håber, at I har nydt de her videoer lige så meget, som jeg har nydt at lave dem. Jeg har i hvert fald synes, det var mega hyggeligt, og så gør det mig enormt glad at se, hvor godt I har taget imod de her videoer. Så tusind tak for det. Hvis I vil se flere videoer på min kanal, så husk at like og subscribe og tryk på den lille klokke, så I får en notifikation, hver gang jeg lægger en ny video op. Og ellers så må I have det godt, indtil vi ses i min næste video. Tusind tak, fordi I så med.